Hej folkens, det her det er en glitch, mig og en der hedder Nikolaj har lavet. Eller fundet, og vi vil gerne vise den. Så I lige kan se hvordan man kommer op, det er terminal, man kan komme op på flyet. Vi vil gerne lige vise hvordan man kommer op på flyet. Så, gå i gang Nikolaj. Ja, vi ved godt at den er blevet lavet før, men nu bliver den altså lavet på vores Playstation, eller på Nikolajs Playstation, og på hans fjernsyn. Og han sidder og peger på sig selv, og griner. Hvorfor siger du ikke hej, Nikolaj? Hej. Ja. Hvorfor fanden starter så langt væk? Nej. Hvad? Det er din skyld. Det er sgu da ikke min skyld. Det er det jo. Nej, bare fordi jeg starter her, mand. Fuck dig. Lol, det var der, ikke? Det er ligesom det, jeg sagde. Nu så de det. Hvad? Sæt du bare det her. Så sætter jeg her, hvor jeg sidder nu. Inden i flyet her. Hvor er det tager mig. Så sætter jeg ned. Og så, prøv at se. Så skriver du knife med din tactical knife. Nej! Og så ryger han selvfølgelig ned, mand. Den bøv. Du skulle heller ikke første gang, du skulle. Så knifer du med en tactical knife. Og så. Kom så. For helvede, mand. Lige der, hvor han sidder. Og så for satan. Men det bliver du så også ved med. For helvede. På et eller andet tidspunkt, så kommer det. Der var den. Se, nu er han oppe på flyet. Kig rundt nu. Ja, se nu han på motoren. Ja. Så kan han så lige sætte en boost, så han kan starte det op igen. Det har han sat. Okay. Så kan han lige filme, når jeg kommer derop. Ja. Jeg rykker mig lige. Så kan han så lige filme. Det er Nikolaj, der filmer nu. Skal I se, hvordan jeg kommer op? Røg det ned. Se, du sigter på ham. Og så ryger du så op. Og så nu er jeg så op på flyet. Ja. Så skal det så godt. Og husk at sætte sådan en her. En boost. En tactical insertion. Så kan I så komme her på flyet. Det var alt for mig i dag. Vi ses!